Holland møder Grækenland i en testkamp forud for de kommende VM-kvalifikationskampe. Det er jo et hollandsk hold, som er lidt på revanchejagt efter det glippede at komme med til EM. Men sådan en testkamp her, det er vel også vigtigt for hollænderne at komme godt i gang med forud for den kommende VM-kampagne? Ja, de kan ikke tåle dårlige resultater, fordi altså, de har også haft rigtig mange dårlige resultater i testkampe over de seneste sæsoner. Det giver bare en dårlig stemning også på hjemmebane, og en dårlig stemning omkring det her hold, som egentlig var et tidligere storhold. Der er rigtig meget uro, som du sagde, sportsdirektøren er gået for Holland. To assistenter har også forladt inden for den sidste måned. Men på banen synes jeg faktisk, der er bedring, og de er også begyndt at score mange mål. Så jeg tror, de kommer til at vinde med minimum et mål over et græsk hold, som tidligere kunne forsvare. Det kan de heller ikke mere, så minimum to mål. Ved du hvad, jeg har også kigget på den der hollandske sejr på mere end et mål, for den giver faktisk en rigtig pæn tilbagebetaling på cirka 2,5 her i talende stund. Og kigger man lige på den indbyrdes historik, 8 sidste opgør mellem de to hold, 7 sejre til hollænderne, blot en enkelt uafgjort. Og det er ikke fordi Grækenland måske har så særligt travlt med at forberede sig til den kommende VM-kvalkamp. De åbner mod Gibraltar om et par dage, så de kan nok godt tåle at komme hjem uden eller med Paris på lakken. Ja, til gengæld så har hollænderne en hjernesvær udekamp i Stockholm mod Sverige, som de nok også kigger frem imod. Så de skal have skudt sig varme, og Holland har scoret mindst 2 gange i 4 ud af de sidste 5 testkampe. Så man kan sige, det kan godt være, at der er uro på de indre linjer, men offensiven, den fejler ikke rigtig noget. Hollands problemer, de ligger et andet sted. Så jeg siger, Holland scorer over 1,5 mål. Og den vurdering her for os vil være så stor fidus til, at hollænderne de kommer godt i gang her med denne landsholdssæson.